Hej, jeg hedder Emma. Det er de mine dansere Cassandra og Lea. Og jeg har skrevet en sang om at være en liker. Så vi skal se, om vi egentlig liker alting. Er det en håndbold eller en fodbold? Det er en håndbold. Nå. Jeg har skrevet sangen, fordi at jeg gerne ville skrive en sang med et godt budskab, og som kunne betyde noget for andre. Hvorfor disliker du? Jeg kan ikke lide morgenmadsprodukter og sådan noget. For eksempel i dag, der har jeg fået spaghetti med kødsovs. Ja. Jeg hater ikke på morgenmad. Det bare springer lige over. Jeg tror ikke, jeg ved, hvem det er. Nej, det er Tommy Seebach. Ej, altså, jeg tror aldrig, jeg har set ham før. Jeg kender musikken fra min far. Lige han hører det hele tiden. Der er for eksempel det der... Du skal lade mig hele tiden ud. Du hisser dig op og skal jeg tænde. Ej, den har jeg hørt faktisk. Så kender jeg ham godt. Han laver god musik. Jeg synes, vi skal sprede flere likes, fordi så får alle det bare bedre, fordi de ikke skal tænke over alt det hate, der kommer på de sociale medier. Vi glæder os mega meget til at spille for jer, og vi håber, I vil være med til at sprede en masse likes. Hvis du også liker MGP, så tryk lige herover for at se meget mere. Come on.